Jan, der blev stor forskel i dag. Ja, det gjorde det. De trak bare os lige på starten. 16-6 ved første halvleg og 10-10 i anden halvleg. Vi misser vores chancer i første halvleg rent angrebsmæssigt, hvor vi ikke spiller tingene ordentligt igennem. Og så står Arli i et fint kamp, og får mange redninger på det område. Så derfor så mangler vi lige den lille smule styrke til at følge med Næstved. Ja, altså, I har jo problemer med at komme op over deres forsvar. Ja, det har vi, og det har vi også snakket om. Vi har snakket om, at vi skulle have disciplin på, og så køre tingene ud på 6, 7 og 8 afleveringer. Og vi kørte på 2 og 3 afleveringer, og det virker ikke, når det er sådan, at vi står over på Næstved. Vi er for fysisk stærke i forhold til. Og ja, nu har I var lige i stillingen. Og, ja, det var vi jo sådan set. De har vundet 2 kampe ud af 2, og vi har vundet 3 ud af 3 også. Så nu har vi begge 6 point, så vi kan sige, at vi er lige. Men jeg har selvfølgelig en bedre målscore, de har ikke tabt. Det er jo nok der, man skal regne kampen. Hvordan ser du på turneringen? Hvordan tror du det bliver? Ja, men jeg tror, at Næstved de render fra os alle sammen. Det beviste de også her i dag. Han Djumic ind i et angreb, ikke også? Og han er en vigtig spiller for dem. De sparer lidt på Finur på et tidspunkt, de sparer lidt på Reine på et tidspunkt. Og de kan jo køre hele kampen, hvis det er sådan. Så de løber fra de fleste af de andre hold, og så må de andre kæmpe om at få lov til at spille finale med Næstved. Jeg siger tak for samtalen. Det var helt i orden. Yes!